lige at sige take one, og to, ja, fordi så ved I, hvad for en vi skal bruge, og det var tre, ja, så sorterer vi det lige. Ja, det sorterer vi lige fra alt det, de sagde det her, fordi de vil ikke filme noget, så de siger at sige alt muligt underligt et eller andet der. Juhu, that's the pilot. Anden piloten. Og ham, der sidder ved siden af mig, ham må jeg ikke filme. Han sidder bare og peger. Agent et eller andet med hans lejder. Det hele. Så er vi ankommet ved flyvepladsen. Ja, det er stilling, ja. Ja. Det er bare, fordi vi ikke kan sætte nogle biler her. Ja, eller fly. For den sags skyld, ikke? Jo, men de andre må være kommet i bil også herude, jo. Og det er der herovre. Og Kim, han kan ikke rigtig finde vej. Kim, du kører på startbanen. Kim. Det ser, de er foretag en uvending. Det er nogen af fly til Mallorca, det her. Ja, det er startbanen, de er ikke der herude. Og Ejner snakker. Ingen adgang, står der. Udkommende. Hvad er det, har du fået svar? Det er ikke Buko. Vi dækker ikke ud på slangen, ikke? Eller skal jeg lukke på dækken? Fast, så er det lukket. Så er det igen med at... Ja. Åh, ja. Ja, lige på siden. Dunk! Opad. Godt, man. Og en dub i det. Det er jo. Gør det, ja. Det er det, her, ligesom det var, der var piloten. Ja. Og inden vi går i luften, så skal jeg lige fortælle lidt om, hvordan sådan en maskine virker. Ja. Lidt med roerne og hvordan bare sådan helt bag. Vi kan starte med på jorden. Når den rører, så prøv at se, den har to pedaler. Ja. Og det er altså ikke speed og bremse. Det er bare højre og venstre. Ja. Så når du vil til højre, så trykker du højre pedalen. Har du fået en udstilling, tror jeg, jeg har også pedaler over mig, så jeg kan hjælpe. Du kan lige så godt styre selv. Og det styrer simpelthen forhjulet ud. Okay. Fordi roerne her, de her har ikke nogen effekt på jorden. Det er lidt, man er vant til at køre bil, ikke med rattet. Men det er altså med... Man kan slå sig på dem. Det sorte her, ja, det er på jorden, ja, der har det. Det er ikke sådan en traktor. Så sætter du bare omdrejningen der. Så der er ikke nogen speeder. Nej. Det er simpelthen en bil. Okay. Når vi så kommer ud på banen og giver den fuld gas, så kører vi hen ad banen stadig med pedalerne. Og så på et tidspunkt, når vi får fart nok på, så trækker vi rattet lidt tilbage. Og så flyver vi, og så bruger vi i roret. Og det er de her kringeror her. Ja, se, roret, det drejer sig venstre. Ja, lige præcis. Det er den her, som roret på en båd. Højre venstre, så prøv at se, når du drejer den vej. Opkørt. Og der er ikke nogen motor eller servo eller noget, det er vejetræk, så du kan mærke flydesvægten i roret. Når vi flyver, så er det sådan nogle små bevægelser her, fordi ellers bliver det ret voldsomt. Der viser kameraet. Nå, ja. Hvis jeg tager min app der, så kan jeg se, hvad for en fly, der flyver der. Fing CS-nummer eller andet. Ja. Så kan de se, det er sådan en turistflyver, så ved, men jeg mener bare, at det er... Fordi det der, der får vi se, det er så unikt, at der er på en, der har det nok. Det kunne være dig, der flyver det. Derfor skal du så flyve så højt, så radaren kan se, at du er der. Og ikke lyst til at lave så narko, fordi ikke kender dig heller. Ja, men det var det, jeg mente, at du over 50 meter, så er narko. Ja, halvtank, eller halvtank. Det er rigeligt tørst. Ja, så prøv lige at se det. Det er rundt. Sæt dig ind. Det er rimeligt, og det er klagligt. Det er god, at det er rundt. God tur, Kim. Nu kommer du tilbage igen. Det sørger du lige før, jeg skal føre. Skal I jo flyve nu? Ja. Er du bare inde og prøve at sætte? Hold lige kæft. Okay. Hvad rute er det så? Det var ikke. Okay. Flyt nok. God tur, Kim. Hvad rute er det? Den ud over de to øer, eller hvad?
røde rolinger med stole. Jeg tror, det var på rundflyvningerne, Ejner. Det er det rute der, nå, at du kunne vælge med. Jeg tror, det var rundflyvningerne. Okay. Hold da kæft. Nå, jamen, det var ikke meget undervisning, der var i det. Ja, det var med, I skulle bare snakke, det var helt undervisning. Der kommer ikke nogen at fortælle dig med, med masker. Og hvad for masker? Der er ikke nogen blinkelys og sådan noget, det er vi. Nej, men da vi skulle hoppe ud af den, ja, med skærmet, der havde vi kraftigt med der sådan en weekendkursus med mig. Hvor vi lå og trillede rundt og alt muligt. Ja, men det er jo sgu da ikke, at det var ude som koldlap. Jeg var da bare op. Ja, nu får man, du får ikke, nu får ikke, nu får ikke falsk, jamen vi får kun sådan nogle masker. Men alligevel lige, Hej, hej, god tur. Hold op, det var sgu, nå, jeg troede, at han skulle ind og... Ja, det er da flere på den måde her, mand. Ja, det er der. Ja. Det er der, ej, jeg tænkte sådan, der er noget ved for ja, det. Ja, ja. Ja, du kommer med stemme her, det er godt. Ja, fordi ja, man sætter det ind, og man tænker, ja, ja, det er fint nok. Det vil sige, ja, jeg husker, ja, jeg skal bare sige det samme til mig. Altså.
Come on.